God aften. Mit navn er Cecilie Krav Schwartz. Jeg er kommet her i aften for at snakke med Christina Stolz om hendes bog Som Om. Velkommen, Christina. Det er sådan, at hovedpersonen Fanny vokser op her på Christianshavn. Og der er to spor i bogen. Et barndomsspor og et voksenspor. Og først vil jeg bede Christina om at læse op fra Fannys barndomserindring. Så hvis du bare læser op. Charlie, han tager Fanny med ned på Sofiekælderen en aften. En ganske almindelig skoleugeaften, hverdagsaften, for at høre en koncert. Nede i Sofiekælderen er der pakket med mennesker. Vi kunne høre Lones stemme helt ude på overgaden oven vandet. Hendes gennemtrængende og ind imellem rustende klang. Hun bor i gården, i den rigtige ende. Den ende, hvor arkitekterne, lægerne, biologerne, lærerne og VS'erne bor. Den ende, hvor kollektivet ligger nede i bunden, ud mod Amagergade, der hvor Ditlev, Viola, Laura og Johannes bor. Vores ende er den forkerte. Det er den med sømændene, de gamle værftsarbejdere og drankerne. Men Kirsten siger, at det er noget sludder, for vores ende er den autentiske. Det er nede i vores del af gården, den der vender ud mod Torvegade, at de oprindelige christianshavnere bor. Jeg ved ikke, hvad Lone mener, for hun kan både finde på at sætte sig på en af bænkene nede hos os og drikke øl sammen med Kurt og hans kone, som ejer Café Falken. Og de andre gange ser jeg hende. Og andre gange ser jeg hende sammen med Ditlev og Brita fra kollektivet rundt om bålet helt dernede, hvor vi ikke hører til. På den måde minder Lone om Charlie i de hvide perioder. I de perioder, hvor vi ofte er på vej gennem gaderne om natten, om dagen, hvor Charlie ringer på hos folk, han kendte engang for mange år siden. Hvor han henter mig fra skole med en stor pose kirsebær, og jeg hænger skoletasken på hans cykelstyr. Nu tager han min hånd, og vi maser os vej frem til dørmanden. Der er ikke plads til flere, siger han. Lone har lagt en fribillet til mig, siger Charlie med et smil. Dørmanden ser forvirret ud. Jamen, der er fri entré i aften. Lone har alligevel lagt en fribillet, siger han. Det er vigtigt, forstår du. Det er ikke hver dag, Fanny har mulighed for at komme med til koncert. Charlie skubber mig frem foran sig, og jeg smiler til dørmanden. Det smil, som Charlie har lært mig kun at benytte ved særlige lejligheder. Det virker hver gang. Dørmanden smiler indforstået til mig. Han tror, der er en særlig forbindelse mellem os nu. Og jeg må undgå at få øjenkontakt med ham igen resten af aftenen. Det er næsten ikke til at komme frem i lokalet. Folk står klistret op af hinanden, og vi klistrer allerede til dem alle sammen. En tyk hvid bramme af røg vugger hen over vores hoveder, følger musikkens puls, Lones stemme, der på en gang får mig til at føle mig tryg og fremmed. Som når jeg møder hende i gården, når hun måske hilser og måske ikke. Hvis hun genkender mig som Charlies datter, Fanny Tøsen, kysser hun mig på begge kinder, og jeg kender hendes lugt af øl og shampoo. Men måske genkender hun mig ikke lige den dag, og så hjælper det ikke, at jeg smiler. Charlies hånd er bred og varm. Jeg holder fast i den og lader mig trække med op mod scenen. Ja, undskyld, smiler Charlie, når folk bliver irriterede. Nogen venter på os deroppe. Og vi når endelig frem, op til de forreste stole foran Lone, hvor ingen venter os, hvor ingen pladser er ledige. Men nu kan vi da se ordentligt, råber Charlie og tænder en cigaret. Så tæt er vi nu, at jeg kan se spyttet i Lones mund, guldtænderne, der ligesom hos cigøjnerne, pryder den forreste del. Sveden løber ned over hendes rødspættede ansigt, ned over hendes hals og bryst. Hun er stor og mægtig som en viking. Jeg tror aldrig, jeg har været tæt på så gigantisk en kvinde før. Som om ikke bare stemmen, men hele hendes krop, de store vuggende bryster, de nøgne kødfulde arme i den blomstrede kjole, fylder rummet til bristepunktet. Her hvor vi står, er der ikke andre end Charlie, Lone og mig. Se Venedig og dø. Det plejer at være den sidste sang, hun synger. Er det for at give en naivistisk fortælling omkring barndommen, at Christianshavn er sådan idealiseret? Eller hvordan synes du? Synes du overhovedet, at Christianshavn er idealiseret, når du tænker på bogen? Nej, jeg synes slet ikke, at det er idealiseret, men det er sjovt at høre, at du opfatter det sådan. Nej, jeg tror egentlig, at en meget klar forskel, der er på det spor, som er på Christianshavn i barndommen, og det spor, der er i voksenlivet på Nørrebro,
det er, at, at i det spor, der er i voksenlivet på Nørrebro, der følger vi ligesom bare Fanny og hendes mand. Vi møder ikke særlig mange personer. Nej. Så det, jeg har næsten skrevet det som et slags kammerspil. Ja. Og hun tiltaler også manden som et du. Hun, ja. Han bliver aldrig tiltalt ved navn. Hun er ligesom i en samtale med ham inde i kroppen, altså inde i hovedet og med ham. Ja. Konstant og hele tiden. Og i spor på Christianshavn, der har jeg nogle gange sammenlignet det med et egnsteater. Altså der er det sådan et stort slået op. Vi møder en hel masse mennesker. Det er fyldt med handling og med samtaler og med, skulle jeg sige, action. Altså, så det er for at give en kontrast til voksenlivet? Jamen, det er ikke sådan. Altså, det er en kontrast, men grunden til, at kontrasten er der, det er fordi, at det Fanny oplever i det voksne spor, det er et kollaps, et psykisk kollaps, som udmyndter sig fysisk ved, at hun får sådan en afvielse på det ene øje. Ja. Altså hun bliver billedet. Ja. Så helt når man oplever sygdom, mange mennesker vil nok genkende, at når de har været, hvis de har oplevet sygdom, så lukker man sig inde, så isolerer man sig. På samme måde, som hun også oplever kernefamilielivet som sådan ret klaustrofobisk, hvilket jeg heller ikke tror er helt ualmindeligt. Så det bliver sådan en meget stor kontrast, det der moderne kernefamilieliv indblandet sygdom, eller iblandet sygdom, versus det spor på Christianshavn, hvor hun er barn og fri, og hvor man også, kan man sige, havde en anden måde at opdrage børn på. Ja. Det var et mere, meget mere, der var meget mindre kontrol. Ja. Du havde ikke mobiltelefoner, og du havde kortere skoledage. Det var ikke alle børn, der gik på fritidshjem. De gik bare hjem, kaldtes for nøglebørn. De havde nøglesnor rundt om halsen. Begraver du, at den tid er væk? Nej, jeg begræder det egentlig ikke. Altså, det er ikke noget med, sådan, at det var bedre før, eller jeg kan se fordele og ulemper nu og før. Altså, ja. Men det er en kontrast mellem de to verdener. Og det er Christianshavn, det er København, som Fanny voksede op i, det er jo selvfølgelig et andet København, end det vi lever i nu. Ja. Fordi tiden er gået, og det er en anden tid. Mm. Så det er mere det, jeg har tænkt på, at jeg ville skrive om, end at jeg ville romantisere livet på Christianshavn. Jeg synes også, der er mange ting, man kunne sige, var det modsatte af en romantisering. Ja, ja, bestemt. Ikke? Altså, det er jo også et råt miljø, der bliver skildret. Ja. Men måske skal vi egentlig bare starte med at snakke om Fanny. Fordi der er som sagt de to spor i fortællingen. Det voksenlivet og Fanny som omkring 14 år, ja. Hvor hun bliver 15. Ja. Og bliver voksen, kan man vel nærmest sige. Mm. I voksenfortællingen, der er hun blevet billedet. Hun vågner en morgen med en hvid sky foran øjet. Kan du fortælle lidt om, hvem Fanny er som person? Er hun, ja, hvem er hun? Fanny er, hun er en pige, som er vokset op med en mor og en far som ene barn på Christianshavn. Ja. Hun er vokset op i et miljø, som som bærer præg af frisind. Altså hun har nogle venstreorienterede forældre, og hun lever i et, altså hvor marxismen stadigvæk har en betydning, eller i hvert fald socialismen har en betydning, og man forsøger at leve efter nogle værdier, som er anderledes end de værdier, som er fremtrædende i dag. Og hun lever i sådan et gårdmiljø, hvor der er kollektiv, hvor det er sådan en blanding, som jeg også læste op fra før, en blanding af kollektiver og gamle arbejdere fra det, kan man sige, oprindelige Christianshavn, og drankere og arbejdsløse. Det er sådan en broget skare af alle mulige mennesker. Der er vel også et råt miljø? Altså. Jeg vil ikke sige, at det var et råt miljø. Det var et frit miljø, men det var, du vil nok i min nutidens optik sige, at hvis et barn løber frit rundt i det miljø, så er det et råt miljø. Ja. Men Fanny oplever det ikke som et råt miljø. Hun oplever det som et meget kærligt og inkluderende miljø på nogle punkter. Ja. Der er så også ting, som er mindre inkluderende, men sådan i det store hele. Men lad os springe til nutiden og høre Fanny fortælle fra et voksenperspektiv om Christianshavn. Så hvis du læser op. Det vil jeg gerne. Hun bor jo ikke længere på Christianshavn. Hun er taget derud sammen med Charlie for at gå en tur. Ja. Vi krydser Knippelsbro. Charlie spørger, om jeg ved, hvem der bor i lejligheden nu. Nogen, der har en julestjerne hængende i vinduet hele året, siger jeg. En julestjerne? Ja, sådan en stor rød en med lys i. Evig jul i Torvegade, eller er der åbnet bordel, tror du? Vi bryder begge ud i latter. Det er en absurd tanke, men også svært at forestille sig, at det skulle kunne lade sig gøre her, blandt alle de nye kaffebarer og eksklusive restauranter, at åbne et bordel. Det er dyre skotøjsbutikker og livsstilsforretninger, der ligger i bunden af de nyrestaurerede ejerforeninger, hele vejen op langs Torvegade.
De gamle maskendisere og keramikværksteder er væk. Og der er ikke en eneste luder i Miles omkreds. Det tror jeg ikke. Ingen indvandrere andre end de grønlændere, der har overlevet styrtblødningerne fra metrobyggeriet på torvet. Ingen arbejdsløse og de drankere, der er tilbage, ligner en truet dyrerace i grænselandet af det reservat, der engang var den egentlige regnskov. Jeg kommer i tanker om Johannes, som jeg mødte forleden på vej over dronning Louises bro. Han kom gående med åben jakke og uden noget i hænderne, som om han var på vej ud i det blå. Han lignede sig selv, smilende stadigvæk i stand til at give mig det sug i maven. Heldigvis havde jeg solbriller på, og han sagde da også, at jeg lignede mig selv. Og så havde han læst en af mine bøger, sagde han, den om de afghanske drenge. Han havde arbejdet på et asylcenter for uledsagede flygtningebørn. Det var en af kollegaerne på centret, der havde anbefalet ham at læse bogen. Og så havde det vist sig, at det var mig, der havde skrevet den. Det var virkelig mærkeligt, sagde han og grinede. Jeg havde lyst til at spørge, om vi skulle mødes og drikke en kop kaffe en dag, men det gjorde jeg ikke. Den er jo grøn, Fanny. Hvorfor sagde du, at den var rød, når den er grøn? Jeg husker den som rød. Apoteket er flyttet. Det er biblioteket også. Isenkrammeren derimod og Fona-butikken er lukket, mens lagkagehuset er blevet frisket gevaldigt op og har spredt sig som delikatesse-kakkelakker til resten af byen, måske til hele landet. Kun Vestergaard Møbler ligger uforandret. Det samme udstillingsvindue. De samme møbler. Den sofa, Kirsten og Charlie engang købte, sådan lidt New York-agtig, mente Charlie dengang. Og nu står vi foran forretningen og kigger op på lejligheden på den anden side af Torvegade. Tak. Hvad var det for en tid, som Fanny voksede op i? Altså, hvad kunne den i forhold til den tid, vi lever i nu? Nu er det jo mit børneblik. Og ikke et voksenblik. Jeg voksede jo op i den tid. Jeg er født i 75 og flyttede til Christianshavn som 5-årig. 4-årig. Og tilbragte jo hele min barndom på Christianshavn. Så gennem det blik, så var det en friere tid. En tid, hvor... Og det er jo, der bliver vi jo nødt til lige at have med, at det er et barneblik, fordi børn har mere tid end voksne. Men jeg tror sådan set også, at der var en fornemmelse af mere tid hos de voksne. Altså der var ikke de samme ambitioner. Vi levede jo i en anden tids, altså vitterlig en anden tidsalder. Det var før computerne, det var før mobiltelefonen, det var under den kolde krig. Det var før den der globalisering, hvor vi rejste overalt på kloden. Altså der var rigtig mange af de børn, der boede i min gård, som ikke havde været i andre lande. Ja. Altså, og hvis de havde været i andre lande, så havde det været Sverige og Norge, og måske lige en charterferie et eller andet sted i Sydeuropa. Men det der med, at mange børn i dag har været i Thailand og i USA og i Australien, altså det var ikke normalt dengang. Nej. Det var slet ikke normalt. Der var en anden uskyld i den tid. Og så var det jo også i en tid, 80'erne, start 80'erne, var jo også, altså det, vi var jo tættere på 60'er-opgøret. Det var jeg voksede op i et venstreorienteret miljø, hvor feminisme på ingen som helst måde var et skældsord. Altså hvis man ikke var feminist, så var man idiot. Altså. Det var jo ligesom en vedtagelse, ikke? Og det var jo både mænd og kvinder. Ja. Det var en tid, hvor det var helt almindeligt, at velfungerende mennesker, de sad og røg en joint ned i gården, der blev røget alle vegne på værtshuset, i hjemmene. Og håndværkerne, de drak øl. Altså, hvis man ikke havde øller i køleskabet til håndværkerne, når de var der kl. 12 om formiddagen, så var man jo langt ude, ikke? Altså, det var en anden tid. Man var ikke nervøs. Selvfølgelig var man nervøs for børnene, men det var jo ikke sådan noget... Jeg kom jo alle mulige steder. Jeg var meget, meget åben barn. Det betød også, at jeg havde en stor tilgang. Jeg havde utrolig mange relationer på Christianshavn. Altså sømændenes hjem, der havde jeg en ven, gammel sømand. Nede af Torvegade, der boede en anden original, der hed Nina, der rendte rundt i moonboots og var skør. Hende kom jeg hos. Min nabo, alle mulige mærkelige mennesker, voksne mennesker, hvor man i dag ville være bange for pædofili og andre ting, det var man slet ikke nervøs for. Man havde en anden tillid til omgivelserne, og det er selvfølgelig på godt og ondt, for det gjorde jo også, at der var ting, der gik galt. Men langt stykke af vejen, hen ad vejen, gik det jo ikke galt. Så på den måde, når du siger, at romantiserer min barndom, eller Fanny romantiserer Christianshavn, så er der selvfølgelig måske noget rigtigt i det på den måde, at jeg ser tilbage på den tid med meget stor kærlighed.
Altså, det var en gave for mig at vokse op i det miljø. Det var det.